Hej alle sammen, mit navn er Diana, og velkommen til en Venmo-vejledning. I dag skal vi tale om brugerindstillingerne. Så først går du op i venstre hjørne, og så klikker du på det lille ikon med en person, og derefter på Vis profil. Under brugeroplysninger vil du se din e-mail, adgangskode og sproget for din applikation. Du kan faktisk ændre dit sprog. Du kan også ændre din adgangskode her og alle andre oplysninger. Så det næste er brugerne. Du kan tilføje en bruger og vælge deres fornavn, efternavn, adgangskode og vælge, hvilke tilladelser denne bruger skal have. Og det næste punkt er Mit abonnement. Her kan du enten opgradere dit abonnement, se alle funktioner eller lære mere om det specifikke abonnement. Det var alt for denne video. Tak fordi du så med, og vi ses i den næste.